Hej folkens, hvad så der? I dag har jeg tænkt mig at lave en video sammen med min storebror med juleekspedition i Minecraft. Ja, så lad bare sige juleekspedition. Ja, så vi går bare i gang. Let's go! Hvad laver du? Sådan. Og ja, her kan I se vores skin. Hvis der er du ligesom er her. Der. Ja, jeg går også smuk. Kom, nu til se på Banjo. Og by the way, det skal bare lige siges, at vi har skaffet alle ting helt alene. Men derfor er vi rimelig gode til survivors. Nu kan I se mig. Det her, det er Jens. Jens er gay. By the way, nej. Jens vil gerne vise sit hus. Nej, kom nu, så vi skal på eventyr. Vi gider ikke vise. Vi gider ikke udvisninger. Så jump! Ja, for den kunne I vide, at det var planlagt. Nå, det kan du godt. Det her, det er Jens. Jens, han skal hen til sin ven. Ja, Jens' ven hedder Jens B. De brødre. Og derfor hedder lillebroren Jens, og storebroren hedder Jens B. Det er så for Jens Bigger. Jens er gik sur. Kiggede ned i jorden, han var sur. Så på et tidspunkt, Hvad laves? dansede han. Hvordan kan han danse? Du må have twerkning. Nu twerker han. What? Okay, fint. Det var ikke det, sådan. Det var en meget mærkelig historie om Jens, som er lillebror, og Jens' storebror, Jens B. Det var ikke. Kom, vi skal på eventyr. Og ja, vi skal på eventyr. Ja. I can see you smile when the door. Der. Ja, der. Og vi skal bare på inspiration. Ekspedition. Juleekspedition. Ja, det er meget god verden. Men folkens, juleekspedition kommer ikke til at handle om jul som sådan. Det kommer ikke til at handle om eventyr. Så det er juleeventyr-ekspedition. Og hvorfor der ikke er jul? Jeg har fundet min. Fuck. Der kommer den. Der er han. Ja, og så går nu ud på den side. Går den ikke ud på den anden side? Jo. Tænk mig. Det er sådan dårligt nogen, ikke også? De er blevet at gå ud på den side. Så. Jeg er herovre. Jeg er her på ørkenen. Jeg kan faktisk sige et navn. Kunne de komme til? Jeg var lige der. Jeg er lige der. Jeg slår efter mig. Har du fuld af rustning? Hvad? Er du fuld af rustning? Ja? Det har jeg ikke. Nej. Og forresten, I må også lidt undskylde godt, at vi ikke siger så meget igen. Men det er sådan, at man var koncentreret i det spil her. Men ja. Hvorfor ikke? Og vi skal sige det også. Hvorfor ikke lave en juleekspedition? Sådan langsomt, Simon. Men ja. Og forresten, der var en prøv herovre.
der var faktisk 3 veje ind. Så Jens og Jens B tænkte, at de ville gå ud og udforske den åndefødt Jensen et hul. Tak fordi du ventede på mig, Jens. Det var så lidt Jens B. Den er herovre, Jens. Hvad er det, Jens B? Det er en grotte, Jens. Jeg skulle ned i den. Okay, Jens B. Nej, fuck. Det er meget Jens B. Og her har vi været, Jens. Jeg skulle ned og undersøge den igen. Nej, den er ikke sjov igen. Der var en her